Hej alle sammen og velkommen til Modern Warfare 2 sammen med min ven Mads. Altså, der var gaming her. Altså, det er mig, som vi snakker om. Ja, Og så er det mig. trusseltyven. Og vi skal lige til at begynde, og jeg ved ikke om du er færdig med at lave den der class der, men Nu starter bare. det gør jeg bare. Okay, men vi spiller på High Rise, og Det er faktisk første gang, jeg spiller Modern Warfare, eller et skydespil med mit nye grafikkort. Så det er faktisk lidt spændende at se, hvordan det så kører. seriøst. Det er første skydespil, eller udover Counter-Strike, men det er jo ikke sådan What the fuck? Hvorfor? et skydespil, der kræver noget. Jeg tager Rangers fra den. Jeg tager Owning Mads. Jeg tager Rangers, okay? Ja, men vi er alligevel... What? Hvorfor er du spectators? Nå nej. Nå, det var af, altså ikke jeg er ikke gået ind endnu, bare roligt. Jeg tager Mads Flækker. Ja, og du er så lige inde på... Nej, What? det er free for all. Nå, jeg synes bare, det var mega usædvanligt, at vi spawnede så tæt på hinanden. Det er det sgu da også. Er det den der sniper-class, du har, eller? Ja, det er den der owning Mads. Og det skal lige siges, at for et par år siden, så spillede vi det her spil. Ja. Og det skal vi ikke lige... det tror jeg bare, vi lader være. Altså. Og det skal jeg blive pisse sur på. Ja. Ej, det gjorde han ikke. Det var bare... En gang så spillede han ikke det. Hvorfor fanden kan jeg ikke finde ud af det her? Jeg kan bare høre, du smadrer plads. Hvilken knap er Hvem det? skal betale for det der? Hvem er den? Hvilken knap er det, man knifer på? Med nakker. Knifer. F. Ikke nej. Oh my god, det er simpelthen flash. Wow, jeg har sat den til E. Wallah. Skal der bare endnu bedre. Altså, I'm looking for you. Det lyder But altid. but you are hiding so much. Hey, se, der var den. Jesus Christ. Jeg kan ikke. Det giver mig et chok, det der. Det skal du ikke gøre igen, Mads. Jeg mener det. Jeg er ved at dø. Jeg er ved at dø. Det har været scary in Outlast. Det der. Jeg mener det. Nej, jeg skal... Hallo. Cut, ej. Gud. Jeg sætter lige mikrofonen lidt højere op, sådan der, for jeres YouTube. Sådan der. Hvor fanden kan jeg huske, at man kunne komme her? Nej, jeg ser ikke. Jeg kan lide, jeg har 0 subscribers. Så sidder du og ser YouTube. Nej, jeg har 0. Skulle... Nej. Jeg skulle klø mig bag nakken. Jeg gider ikke livet mere. Men du kan ikke bare skide nogen, mens de klør sig bag nakken, vel? Du kan ikke bare skide sådan, ligesom du vil. Du skal først lige spørge om... Jeg skal først lige spørge om lov. Sådan der, har du lyst til at skyde nogen? Jeg skal lige spørge om lov først. Hvad laver du deroppe? Du skal ikke lage Spider-Man. Nej, hvad? Nej! Jamen, du skal dø. Hvorfor fanden har jeg ikke taget en snappeklasse? Fuck, hvor er det dumt. Oh. Wow! Mit liv! Nej! Skal det ske? Ej, jeg har ikke... Jeg ser allerede hate commentsene komme. Okay, for jeg bliver nødt til at dræbe dem med shotgun. Fordi jeg er sådan en nop, a.k.a. Nikolaj. Nikolaj har lige fået hans iPad, så han ser alt for meget YouTube, og nu er du fucked. Har han lige fået en iPad? Nej, vent hvad? Undskyld, Nikolaj. Har han lige fået en iPad? Nej, jeg tror, han har... Han spiller Ja, meget FIFA. Vi er på en fucking tablet. Hvad laver du? The fuck, man? Kom her ud til kanten. Kom ud til kanten. Ikke en skid. Nej! Så døde du bare sådan. Hvad fanden? Hvad var det? Det var det. Hvad laver du deroppe? Okay, jeg kan ikke... Enemy care package incoming. For helvede. Heads up. Hvad Enemy mener du UAV med spotted. airpray?
Yes! Nej! Jeg ved så ikke lige, hvad jeg fik. Jeg tror, det var et eller andet ord. What? Jeg fik? Hvorfor kan jeg ikke ramme dig? The pro gamer. Jeg kan ikke ramme dig. Try again. Jeg har lyst til at tage en snapclass, bare med lave mega old school. Hvorfor har du ikke sat tiden på unlimited? Hvis du går op i lejligheden, ikke, og så aner jeg ikke, hvad fanden jeg skal gøre ved dig. Om jeg bare skal skyde dig i hovedet, eller om jeg bare skal skyde dig i benet, så du ligger ned, så render rundt om dig, og så kaster en granat, og så... Der er mange muligheder. Værsgo. Hvad for en valg? Du valgte vist det der med benet, hva'? Ja, altid. Men nu tager jeg sgu lige masser af irriterende mod frontklasse. Options, controls, jeg mener det. Kom her. Hvis du dræber mig nu, jeg mener det. Fucker du overhovedet henne? Hvad fanden, der var en printer, der printede papir ud. Printede den sådan ud i hovedet på mig. Nej! What the fuck? Tak for hvor... Prøv at, jeg har fucking gået i Prestige, så jeg har engang alle de her fucking kammersmør. Er det bare mig, eller skal du dø så hårdt? Jeg mener det! Det der! Nej! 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 Hvad er det, du sidder og laver i din fritid? Er du allerede med i militæret eller sådan noget? Jeg aner ikke, hvad der sker. Jeg tror faktisk, at jeg har spillet det spil sådan 200 timer eller sådan noget. Det kan man fandme godt se. Undskyld mig, men altså... Det har jeg gjort sådan på 3 år eller sådan noget. Hvorfor fanden kan jeg ikke... Fucking røgne lort! Nå, kan du høre det her? Det kan jeg i hvert fald. Sådan. Halløj. Nej, okay, så kommer jeg bare og nakker dig nu. Nej! What's up? Nej, what the fuck? Ja, du dør alligevel. Det er snapperklass. Snipperklass. Jeg kan gå videre. Jeg er gået videre. Dø! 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 Jeg mener, du skal dø. Ja, vi skulle da bare lige sådan en, der tager en famas. Håber, vi skulle lige ned her. Oh shit, der var til på at ramme dig i hovedet der. På lidt ting, hvor du har fået de første 2 kills på mig. Eller første 3, eller hvad fanden det nu var. Fuck. Skyd ham! Skyd ham! Ej, pis. For jeg kræfter mig bare UAV. UAV recon is standing UAV recon is standing by. Sæt den der, sæt den der. Hvorfor fanden? Jeg bruger bare lige sådan en copycat. Og jeg er dødelig. Prøv, du har alt det der syge gear. ready for deployment. Hey der! Hvad skal der ske? Jeg render rundt med den dårligste kammer i hele spillet, hvor jeg ikke har særlig mange ting. Jeg følger efter dig hele tiden der. UAV recon standing by. Der var. Repeat. UAV Hvad for et våben har du standing der? Jeg gik bare efter at tage dig på røven. Prøv, du har det sygeste classes i hele fucking ret. Og hvad sker der for dig? Du kan det så være at spille her. Spil ordentligt. Hvor fanden proner er han ikke? Han kan ikke prone. Så jeg kan føle det der owning mask komme ind i hovedet på mig nu. Ja. Rigtig hårdt, var. Se, jeg vidste, du var derinde. Package waiting for your mark. Hvad så? Sæt den her. Time's almost up. Ja, jeg vinder sgu stadig. Ja. What? Vi står lige. Predator missile ready for launch.
Jeg har sådan en lortefald. Ikke mere, ikke mere! Dø! For fanden altså. UAV recon ready for deployment. UAV online. Det bliver mest lorteservice. Time's almost up! Ja, du giver... Jeg var ved at blive skubbet ud over med mit fucking... af min aircraft. Ja. Airstrike waiting. Friendly airstrike on the way. Hvad? Nej! You gotta be kidding me! No! Hvad gør du, mand? No! Dixie! Dixie! Hvordan fuck kan du være på første plads? LOL! Vi står helt lige. Ja. Nå, men YouTube, vi ses i næste game. Yes. Okay, YouTube, så er vi tilbage. Spiller vi min yndlingsbane? Ja, så jeg tror Den faktisk, var jeg fronet frem rigtig meget med kastekniv. nu tror jeg faktisk, jeg taber, fordi jeg har altid været lidt dårlig til den her map. Okay, jeg tager op for. Ja, nej, det har jeg gjort. Jeg tager TF. Fuck det bro. Bully! Show no mercy. Jeg vil så sige, Mads. Wow. Nej, lad nu være! Så. Mr. Front! Jeg elsker dem. Jeg gør lige fra starten, så går du bare bagfra mig og skyder mig. Så siger du, hvad så Mads? Så reloader du. Det er fordi, det er min target finder. Jeg kan sådan finde dig. Den der lort, det ting der, jeg hader den. Men jeg kan huske, at jeg elskede den, da jeg havde den Hvad selv. laver du derinde? Lad nu være! Under numse. Fuck! Wow. Fandme nogen, der får den dør! Pis! Det var kraftet med ikke tæt på, du dræbte mig. Det var det faktisk. Okay. Ja, okay. Fuck er du hen? Nå, der er du på min søde radar. Hvad laver du her nu? I mean nothing. Hvad fanden? Wow. Fuck, hvor Nå, så stod det der. Du dør, kraftedeme! Du skal dø! Du skal dø! Og nu har jeg intet liv, nu dør jeg. Okay. Ja, dun. What? Nå, okay. Ja, okay, du skulle fandme også bare skyde mig en gang. Det bitch. Jeg kan lide, der ryger med penge ud af det. Ja, det gør der ved alle. Det er fucking mærkeligt. Er det for sådan at købe McDonald's med, og så skulle de kræfte med... De var på vej hen for at købe Burger King. Men det er noget, det Hvad laver koster. du deroppe? Hvad laver du deroppe? Lad være, Mads. Jeg har ikke en skid. Hvorfor det? Hvorfor det? Prøv, jeg så dig igennem et fucking smoothul. Og jeg dræbte dig ikke engang. Hvad så, Fran? Hvorfor fanden er du gået ned på anden etage? Lad være, lad være! Lad være! Du giver mig sådan en mjøkrø. For at jeg bruger overhovedet ikke X-ray. Nej, det gør jeg ikke. Det er sjovt, mand. Men jeg vil ved, at man ikke engang kan få hack til Modern Warfare 2. Okay, jo, jeg har prøvet at spille mod hackers før, men okay. Der er da, jeg tager din McDonald's-penge. Jeg skal nok få dem først. Og hvis det så er det sidste ting, jeg gør. Så er det Så sidste. gør du det bare alligevel, eller? Jeg er fattig, og jeg har brug for penge til min familie. Det er fattigdas. Jesus Christ. Lad mig få dine penge, mand. Hvad snakker du om? Jeg skal på McDonald's. Nå, skal nej. Nej. Fuck, jeg headshottede den lige sådan rigtig godt i hovedet. Enemy UAV spotted! Den sad. Hvorfor kaster du en granat fra den? Fuck, det så er action nu. Spå. Der var du heller ikke. Dø! Oh my god, du er så heldig, mand.
Jeg nåede kraftigt ikke engang selv af knife, mand. Fuck, hvor er den nu, mand. Så er jeg sådan en dårlig våben. Eller sygt våben. Kaldes det faktisk. Pas på. Gå selv. Så var du ikke engang der. Tykke hund, mand. Ja. Hvad skal der ske? Jeg tror ikke, du skal grine for længe. Har du glemt, at jeg har min smukke radar? Det mener du ikke! Det mener du ikke! Det mener du ikke! Package ready for Jeg mener delivery. Show us where you want it. Jeg synes, det gør. Se, jeg hader care packages i det her fucking, i den her bane. Bare på grund af, at de falder ud over banen. Nej, men det er bare fordi, du sorterer dem bare. Nå ja, ja det gør jeg. Hvad er det? Hvad er det? Det er meget. Ej, jeg mener, hvad er det? Du fik det sygeste ting. Kæft for det godt. Jeg fik sådan en chopper gunner, tror jeg den hedder. Det er sådan et fly, man selv kan styre. Og så kan man bare sidde og nakke folk op fra himlen. Jeg tror faktisk, man har den i 3,5 minutter eller sådan noget. Ja, okay. Spændende. Wow. Jeg tror faktisk, jeg vil bruge den til sidst. Får lige sådan en her Enemy rest. UAV spotted. Din mor! Hvordan går det med din radar? Det var helt fint. Jeg burde sgu da have slukket den lige nu. Jeg mener, dø! Wow. Hvorfor skal du ikke tage mine penge, mand? Fordi jeg skal kraftedeme ikke på McDonald's, jeg skal redde mit eget liv. Hvad med nej? 360 fucking scope shit. Ej, så skal man gå om bag her. Ej! Prøv lige at lytte. Hvorfor er det der hver gang? Jeg mener, du skal dø. Det der, det gider jeg ikke med. Seriøst, det der, det er så uretfærdigt. Det er så pisse uretfærdigt. Der var så meget støv, så det bare skød ud i luften. Prøv at se den her. Hostile jamming our radar. Og hvordan går det med radaren? Prøv nu lyt. Prøv nu lyt. Hvad fanden i helvede? Enemy UAV spotted. Men jeg har kun et magasin tilbage. Min radar virker perfekt. Nej, jeg gider ikke. Jeg gider faktisk ikke mere. Jeg mener det helt seriøst. Enemy care package incoming. Det var kraftedet nu. Og det er fandme min tur. Tag den! Tag den! Lad være! Tag den! Ready for deployment. Repeat. Ah, okay. Deployment. Den var ikke så vild igen. Friendly hunt inbound. Hvad siger min radar? Hvad? Min radar siger, at der er mad inde i den her fucking pibe! Hvad? Det går! Siger, at der er fucking mad inde i den her pibe! Dø, jeg mener, dø! Dø! Bøsse, dø! Og du siger, du går rundt med et dårligt våben. Du har M4A1. Ja, jeg har ingen attackments. Hvad så? Wow! Ja, okay. Camper er lort. Pis. Gider du være med at være en pussy, så gå rundt i stedet for det der lort? Jeg gider sgu da ikke give dig 1000 kills på grund af, at du fucking tog kæft. I lige måde. Shit, hvor godt jeg spawner ind i skur. For i helvede. Og nu flyver den alligevel væk, så det er fint. Jeg mener... What the fuck?
fanden var det? Rigtig dejlig radar og sådan noget. Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? På hvad du er. Og der er tilbage. Jesus Christ! Enemy care package incoming. Dø! Jeg mener det. Det er hver gang. Kom det med hver gang. Dø! Får du kraftigt med en mere af dem der. Payload ready for deployment. Repeat. Payload ready for deployment. Friendly Pablo inbound. Fanden. Så dør han kraftet med. Den idiot, mand. Kan han ikke kravle ned og stige eller sådan noget, mand? Ja. Kraftigt med glad for, at du ikke selv styrer den der. Mand, jeg bliver sgu da bare lige herinde. Rolig. Rolig, min bolig. Godt forsøgt. Okay, så kommer du fra den anden side af. Helikopter, hjælp mig! For helvede, Pablo! Pablo! Det er det kraftedeme ligesom at skyde softguns, mand. Pablo, please hjælp mig. Jeg kan ikke selv. Pas på. Okay. Så lige om lidt, så skrider. Men det er først lige om lidt. Ja, okay, der skete så ikke lige meget så meget. Jo, okay. At du skød ind i mørket. Package on the way. No! No! Catcher! Oh! Hvad er det der? En hackerbomb. Jeg hacker din mor. Det gør du også. Så copycat er jeg, du også. For helvede. Du er sådan... Ikke noget? Eller den dræber dig, og så griner jeg. Wow, no! Jeg tror ikke, den dræber. Den er meget svær. Shit! What the fuck? Yes. Den er ellers mega vild. Det der var ret svært at bruge. Jeg tror godt, jeg har smoke grenades. Så ej. Så ramte jeg dig engang. Hvor lang tid skal den der episode egentlig være? Det er lige meget. 10 eller 2. Skal vi bare spille til 2000 eller sådan noget? I'm the one for a good time call. Can't forget anything. Jeg skulle bare have 2 skud mere i mit magasin, så havde jeg nok til at dræbe dig. Tak. Det er meget poetisk. Hvorfor er det bliver ved med at smide de her smoke? Jeg hader dem. Prøv at fokusere på dem. Jeg havde ingen skud.
Eller mere med masse stemme. Jeg havde ingen skler. Men man kan også prøve rundt med et dårligt på banen. Helvede, mener jeg. Jeg hader når man skal rende rundt med sådan en lortevåben. Kom over i ghettoen. Fuck, min musemod er lille. Ikke for noget. Der burde sgu da lægge penge over det hele, mand. Hvor mange McDonald's penge har du lige taget med? How many dollar bills? Ja, okay. Får mig hver gang jeg skal. UAV spotted. Nej, vel. UAV. What? No way. Jeg har det der på film. Det der, det skal du fandme se, når jeg uploader den. Jeg er ligeglad. YouTube, den så jeg kraftigt med os. De ramte ham 5 gange i hovedet. Wow. Altså, hvor er lige den her? Fuck, det er tæt på, at du kommer hjem og dræber mig. Det er altid en glad tanke, er det? Nej, ikke altid. Enemy care package incoming. No. Nej! Hvad? Respawn, jeg er ligeglad. Ej, så får jeg UAV, mand. Enemy UAV spotted. Nej, det er fandme også irriterende. Patetisk. Mit nye ord. Patetisk. 2 gange UAV, det kan jeg sgu ikke bruge til en Enemy skid. UAV spotted. Men jeg bruger det bare på samme side. Surprise, fucker. Nej, så døde du ikke. Så lå du bare der, mand. Så er du kræfter med til at dø igen, mand. Se her. Hvad fuck sker der? Ja, okay. Min mor kom til verden. Nej! Det er der også med, at man ligger nede der og sidder med... Okay, du spawnede lige, og så fucking dræber jeg dig. What the hell? Nej, du skal ikke til at kaste granat. Jo, gør det. Nej, okay. Ja. Ja, så bruger vi lige en UAV mere. Nej, Så skal man lige dø. På grund af, at man skulle stå og bruge en UAV. meget koldt skal du lige bruge. Spørg mig ikke. Altså, jeg bruger alt det, jeg har. Show us what you wanted. Jeg bruger det bare. Jeg skal da have noget. Ja. Skrevet. What the fuck? Wow! UAV recon Så standing gode. by. Repeat. Så godt. UAV online. Wow! Wow! Sygt Predator spil. ready for deployment. Elsker det. Boom! Godt lige din våben. Bum, bum, badabam, bam, badabam, bam. Ja, okay. Okay, så får vi sgu også lige lidt flere skud til din. Sidder du og copycatter mig? Ja, hvorfor ikke? Hold din kæft, man. Det var sådan... Okay, så hvorfor ikke? Åh, 2 killstreak. Hvordan fanden har du fået det, mand? Okay, jeg kan ikke bevæge mig. Hvorfor kan jeg ikke bevæge mig? Åh, jeg er inde i chat. Nå, jeg var inde i chat. Det er derfor. Det kender jeg alt for godt fra os LOL også. Wow. Så har man også bare stået der sådan... Fucking 15 timer bare skrevet W-E-E-E-Q-Q-Q-Q.
Push it down, push it down. Oh, 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Moving back till I lose count. Ej, se, der er nede, ham skyder jeg sgu lige. Har du på video? Hvad er der galt? Ja, det er racistisk, sin fucking bøsse. Ja. Hvad jeg skal sige det igen? Ja. Hvorfor fanden copycattede jeg det ikke? Enemy UAV spotted. Wow. Ej, men alligevel, det har jeg sgu ikke brug for. Fordi jeg Hvad sagde du om nære, hva'? Hvad sagde du om nære? Hvad sagde du om nære? Jeg sagde, hvad sagde du om nære? Fuck dig. Let's go. That's what you're getting. Jeg kræftede bare en testikler gik foran mig. Nå, jeg har vundet fra den. Hvad mener du? Jeg skulle da på 2000. Og hvad så, mand? Er det ikke det, man skal være på? Nej, det er til uendeligt. Det er til uendeligt. Så bliver vi sgu da aldrig færdige. Nemlig. Det er princippet i videoen. Seriøst. Vil du gerne sidde og blive sur over at tabe, eller hvad? Hvor vil du hen? Jeg vil til Danmark. Til Polen. Ja, jeg dræber dig sgu da alligevel. Så hold mund. Wow. Wow. Enemy UAV spotted. Du har kraftet med. Sådan. Jeg sprayede fra. Sådan har vi gang. Wow, så har jeg kraftigt ikke, mand. Så er det sgu da også bare lige meget. Enemy care package There incoming. you go. That's what you're getting. Har du tænkt dig at dræbe mig med en care package? Nej, jeg har tænkt mig at tage en care package, mens. Og så får jeg fucking counter UAV. Dø nu bare! One til. Observing our radar. Det er longshot. Nej. Hvad sagde du om min mor? Jeg sagde mange ting om din mor. Fuck, man. Jeg har lige været fucking været For på... eksempel også, at din mor er fed! Bang. Døj nu! Døj nu! Du skal Ej, ikke... den skal jeg skulle lige ud med... Kraftede mig ikke tage dem der. Det gør jeg. Det har jeg heller ikke gjort, mand. Rolig nu. Din hus. Bang! For helvede, fuck dig! Ej, så havde jeg... Du er ikke engang klar, mand. Okay. Spasser for brug, mand. Pisse og lort, jeg havde også bare fucking shotgun fra mig. Spasser budget. Har du aldrig hørt om spasser budgettet? Det er maks antal penge, som spasser man bruger på drugs og sådan noget. Øl. Okay, spasser, de må ikke engang drikke øl. Så bliver de syge. Så skal findes til de spasser, der sidder på et hospital lige nu og kigger med. Undskyld, Rolf. Wow. Ej, det er sjov. Skud ud til Rolf. Skud til Mads, som er min mongol ven. Enemy UAV spotted. Det er ham, jeg snakker med nu. Jeg skal lige have dig ned og ligge, okay? Så har jeg sgu da en idé om, hvordan jeg skal gøre det her. Okay, så... Nej! Hvad så? Enemy care package incoming. Stand den op på taget, ikke? Ja, okay, fedt! Så. Across the fucking map. No! Ikke dø, ikke dø! Fuck, det er uheldigt. Det er kraftigt uheldigt, mand. Dø, mand.
Det var alt for i dag, YouTube. Farvel og ses, til vi ses igen. Hej hej. Jeg skal lige dræbe Mads for sidste gang. Det kan du ikke. Ej, jo, det kan du godt. Tag dig sammen så. Jeg tager mig sammen nu. Kom nu. Mads Bøsse, farvel. Jeg tror du sagde, du tog dig sammen. Enemy care package I will find... Nå? Ja, okay. du tager den bare, du tager den bare. No. UAV recon standing by. Fuck, nej. That's what you get. Mom, man. UAV online. Ja, Oh god, hvad skal jeg gøre? Ja, din mor skal jeg gøre